Gospel-genren opstod jo, da de sorte slaver blev bragt til USA, for kristne af de hvide plantageejere, og så sang de work songs, som hedder arbejdssange, ude i markerne. Ikke rigtig kristne sange, men de blendede sig med det, der blev spirituals, som det hedder. Og disse spirituals, det var sådan nogle kristne, rytmiske sange, som de sang og blev til gospel-genren. Og den første sang, vi skal synge, den hedder Swing Low, Sweet Chariot. As I
salvation.